Jeg vil gerne bevise arealet af en trekant. Det første vi har, det er en firkant med højden h og grundlinjen g. Arealet af den er højde gange grundlinje. Det næste vi gør, er at vi tegner en trekant inden i firkanten. Trekanten har vi delt op med en højde, så vi egentlig har to trekanter med en ret vinkel. Arealet af dem er, som I kan se, det samme som arealet af den del af firkanten, der ikke er blevet brugt af trekanten. Hvilket vil sige, at 2 gange arealet af trekanten er arealet af firkanten. Det vil sige, hvis du tager de her to og lægger over her også, så har du dækket hele firkanten. For at finde ud af, hvad arealet af trekanten er, så ganger vi med en halv på begge sider, sådan så vi får arealet af trekanten er lige med en halv gange arealet af firkanten. Så det vil sige, at arealet af en trekant er lige med en halv gange højde gange grundlinje.